joke. Her kan man lige se et for stort view. Oh! What the fuck? Hvad fanden sker der? Det er vist lige omvendt, det der, nu leger de. En 69'er. Så er 69'er. What the fuck laver du så? What the fuck, hvad skete? Jeg tror ikke, han ved, hvordan man gør. Han blev bare snurret helt rundt. Det var nærmest stikker. Han